du holder det sådan her, så benene de kan falde, så bliver de aggressive. Tilden. Kan jeg planer med Lucias kick-out-line? Stiller os til at gå andre kanter. Når vi holder dem sådan her, så tror de, Nej, jeg ved bare, de springer her. Bare mand. Nu kommer vi andre. Nej, det er kun lederen, der kan kigge dig. Det er også kun ham, der kan tage det i planen. Men vil det godt? Nej. Lad mig sige tak til os her. Ej, prøv at se. For jeg er fanget den lille, der store holder en ved. Det er min. Om bagved, så kan ligge. Men hvor Det er den sidste tur, hun kommer ud på en lille. Hvis jeg tager dig herom, så kan du heller ikke om min klør, hvis du har nogen. det er faktisk forkert. Det er ligesom hvis jeg holdt dig sådan her op i luften. Det vil du heller ikke blive rart. Sådan er det nemlig også med krabber. At de kan mærke, hvis jeg holder dem sådan her, og benene de falder. Kan du se, at den begynder nu at røve ben. Amalie, mor går hjem med Prøv at lægge den ned sådan. Vil du have badetøj på, Stine, så kan vi gå ud og... Nej, jeg vil hellere have det. Løfter dem op i vandet, og det svarer til nogen, de lukker dig ind i en lille boks, hvor der heller ikke var noget. Vil du have badetøj på, Stine, så kan vi gå ud og... Nej, jeg vil... En alfældig han i væft. Mathias!